Folk de lavede ude i skoven her rundt om byen. Åh! Du må falde ned. Go for it, Nico. Fucking ja, det er mega svært. Når man skal op, så skal man skubbe musen, for man kravler op. Der løber en zombie langt derude. Fire Station Tower. Fægt dem. Jeg kigger. Så bliver man searing op. Ej, evigt højt op. Ja, grøn svært. Du er faktisk næsten op. Lol, du er kommet op uden beskudt næv. Ja. Men så kan man så sidde og gruble lidt over, hvordan kan han blive skudt. Hvem er han blevet skudt af? Man kan se ud på alle marker heroppe fra. Har han noget på sig, Nico? Ja, intet. Nej, man kunne se det på ham også. Men han derude i skoven, han vil jeg også hælde ud til. Jeg tror også, at det er rimelig meget. Ham er lige skudt. Og der ligger også teltet. Go. Suicide ladder igen, Nico. Jeg skal finde ud af, hvordan ligger han herfra. Der er teltet, som han ligger derude. Jeg ikke se ham. Jeg ikke se lyd. Fuck, hvor har der egentlig været stille her. Morten, skal du? Nej, forsvinder lyden ikke af. Hvor er lyd han? De putter ligge derude i skoven. Jeg Jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke se ham. Tim kan ikke se ham. Der er et telt derinde. Er der et telt derinde? Ja. Godt. Skal vi sige til, hvis der er en, der går derop? Ja, det skal jeg. Fordi jeg ligger mig ned. Nå, du skal ikke se skid. Jeg kan bare sidde og kigge på dem der fra op til jer og sådan noget, det er fucking. Han er væk nu, men han var derinde, han løb ned. Satans. Der er en helikopter! Hvor? Hvad? Der er en helikopter! Jeg kan høre den. Der kommer en helikopter! Okay, Morten. Jeg skal op med kanten her. Tim, hvad gør vi? Jeg skal fucking væk. Dæk dig. I dækning her, Morten, her. Jeg kan se, hvor den kommer fra. Den kommer herfra. Der, den kommer derfra. Den kommer fra Nico af. Ja, jeg ligger om bag her, den ser mig ikke, jeg kan ikke passe. Fuck, den er højt over, mand. Skal vi nakke den? Jeg kan ikke se den. Umbrella Coop Fighter, det er en klan. Den lander her. Den er under. Gør den det? Nej, den er mega højt over. Den er helt... Den skyder. Men... Jeg pløk det op, man. Jeg pløk det op. Jeg kan ikke engang kigge så højt. Skal jeg prøve at skyde op? Tim, sætter du den? Skyder den på dig, Nico? Nej, skyd vej ned i byen så. Men jeg kan prøve at plukke den. Ej, nu flyver den væk igen. Den er. Jeg skulle plukke den og holde stille. Jeg kan ikke se den endnu. Der er en heroppe. Nej. Hvad? Hvad fuck? Jeg har kun 2 deroppe. Den kommer igen. Ups. Der er den. Den er den heroppe. Ja. Gå og fange epic. Skyder du, Morten? Morten, skyder du? Ja, jeg skyder. Du er sindssyg, Morten. Var den lige overhovedet mig, eller? Den er lige overhovedet på mig, Morten. Fuck, den er højere. Jeg tror, de... Den drejer sig, der de skyder ned mod os lige med, så. Ja. Okay, jeg plukker. Den synker, den sænker sig lige så stille ned nu. Jeg blev om. Jeg rammer den. Jeg blev ramt. Nej, der er en zombie heroppe, mand. Oh my god, den sorte zombie. Jeg ramte den mega mange gange. Hvad ved du det? Fordi jeg kunne se gnisterne. Det kunne også. Morten, kan du ikke plukke de zombier, der kommer op? Jeg ved ikke, hvor er de hen? De bløder her med mig. Det der er fucking tilkaldt den. Jeg går for på at snemme ned til de 2 telte der.
Det var fucking nok, mand. Der var kun én. Jeg har lige nakket en anden. Men jeg bløde der ikke noget. Så fik jeg skrabt den helikopter væk. Nej, den er stadig. Hvor? Kommer lige med. Så du kommer tilbage nu. Get ready. Hvis Ja, det gør de den. Kom Hvis tilbage. de stopper i luften eller sådan noget, så plukker jeg en af dem, der sidder deroppe. Så skulle du ikke ramme den 1 gang eller 2 gange eller noget. Nej, det er biler, hvor du skal ramme den i engine en gang, så dør de. Den kommer igen. Jeg kan ikke se, hvor den er henne. Der er den. Der er kommer. den. Jeg kan se den. Jeg flykker altså også lidt, hvor jeg lige skyder på den nu. Nej, jeg skyder for mig. Nej. Nej. Det er nok den der helikopter, der plukker. Ja, der er en sejr, så det kan ikke passe, den skal efter. Oh my god, fucking svin, mand. Det er fucking epic, der er en helikopter. Kæft, de må have det godt i den der helikopter, hva'? Jeg glæder mig til, at vi nakker dem. Jeg tænker på at plukke det skal vi bare helikopteren. alle sammen gå amok med at skyde. Stør den. Det kunne være så epic, hvis vi slagtede den. Den helikopter, så styrer de ned og døde. Fuck, ja, det kunne være så fedt. Og så have det på fraps. Oh my god. Fraps mode. Ja, jeg har fraps og det hele. Kom igen nu, kom igen. Jeg frapser nu. Skal man Hvor er den henne? Jeg kan ikke se den. Hvor lavt er den? Jeg ved jeg ikke se det. Der, den kommer lige mod os. De flyver op eller sådan noget der lige. Den stopper stille, den står stille. Sådan. Jeg kan ikke se den. God. Jeg rammer den vildt mange Den gange. flyver evigt hurtigt, man kan slet ikke Ja, ramme. okay. Jeg nakker den. Det er sådan lidt. Wow. Sådan er nu over ved dig. Den er skyder efter mig, tror jeg. Jeg tror, den er long gone nu. Nej. Og når du snart ikke flere skud, har du? Ja, jo, jeg husker... Ja. Tror jeg i hvert fald. Nej. Kom igen nu. Please, sig jeg har et fuld Mac. Et eller andet sted. Fuck, mand. Du har flere skud. Jeg har ikke flere skud, nej. Kom igen. Rejoin. Nej, jeg laver bare skud, medmindre jeg er sikker på min skud. Tim, det er dig. Nu skal du fucking bruge nogle af dine skud. Du har ikke skudt en eneste gang, har du? Jeg har skudt 2 gange. Da du skal have hårdt spil, så rammer den ikke, jeg tror, den mister. Fucking meget. Ja, hvis du bare rammer... Altså, jeg tror også, den har armor pin skud. Så jeg tror, at du rammer alle dem, der sidder derinde. Skud der. Den er væk nu. Jeg ramte den edderrømme også mange gange, mand. På et sted. Så jeg godt høre den, tror jeg. Så jeg kan køre den. Jeg løber også ud i skoven nu. Hvorfor det? Nå, Fordi- lytter dem der. Jeg vil se, hvad der er. Jeg vil bare finde noget nyt. Et eller andet... Nu kommer den kommer nu. Gør den? Den Hvor? gør ikke. I hørte den. Jeg er træt af de her lig, Morten. Jeg fjerner dem nu. Jeg magter ikke. Den her mere. Wow. Det bliver min død der. Det er 100% sikkert. Jeg løber rundt med en byen på en server, hvor der er 40 ind. Og der er en helikopter. Men det er fint. Jeg er bare galt, så kommer jeg med en økse nakker. Vi fik... Kæft, jeg tror, vi fik skrabt den der helikopter væk. Der den holdt stille, ikke? Jeg tømte et helt magasin ind i siden af den. Og jeg kunne bare se, skuden I bare knistede rundt forskellige steder på den. Lol, der blev nok stolterregn hernede nu. Det synes jeg bare ikke, det lå før. Det gør det nu. Vi har slet ikke lagt mærke til players overhovedet. Vi har bare haft vores fucking øjne op i luften hele tiden. Nej, meget Jeg kigger rundt over det her. Jeg har også snakket i. Jeg kigger over det her fire station hele tiden. Jeg løber over mod Fire Station. Er du nede? Nå, der jeg kan se dig, Nico. Jeg ser du 200 meter væk herfra. Nu løber Det var zombie efter dig, Paper. Der. jeg ved neden. Jeg skal ikke crash noget, jeg skal.
fucking ikke flaps. Så kan jeg skal top nice først. Top notch. Jeg dør, er I klar? Ja. Der er fucking players inden vi har alt. Hvor er teltet hen, er det ikke lige her? Det var godt ikke den her by, den er rimelig meget dominated også lige nu. Jeg tror ikke den er. Jeg tager teltet med Fire Station bedst. Jeg ved godt nok der er en player hen. Jeg ved der er en player derinde. Hvorinde? Fire Station. Nej, du løber derind. Nu er det teltet først. Jeg kan ikke se, Nico. Jeg dør lige med, er I klar? Nico, der er kun 200 meter hen til dig. Har du tjekket teltet? Nej, der er teltet her. Det er 200, Nu der er en player der sidder og kigger ud af teltet også. 267 meter Der er hen ikke til noget dig. herinde. Der er ikke noget herinde. Jeg løber ind over inden i skoven. Wow, der er zombie efter dig, Nico. Zombie er lige ved dig. Løb. Det er retarded. Nu kommer jeg ikke af med dem igen. Nu kan jeg ikke loote ud i skoven, så jeg kommer hjem. You have a very fine gun right there. You should use it sometime. Ja, team, så kommer jeg altså. Ja, det er det godt. Det er ikke fordi, det fungerer godt. Ja, man kan løbe ind i huset. Nice. Så er der Kæft, bare en man, anden de flygtede godt nok bare i den her helikopter. Ja.